til Charles de Gaulle, ja. Ja, det er klart. Ja. Åh, er det rigtigt det her? Herom. Og det her til Tønakstedt, ja. Ja. Nej, nej, det ikke, behøver ikke at bruge vold lige på den her, ja. Nej, ikke bruge vold, men altså, bare lukke den med sådan. Det var da meget fedt af hende her. Vi skal bare lige have nogle blæs på, ja. Og der er noget Pekingsbrems, den er... Og den er faktisk elektrisk, og så vi har faktisk ud, den er slået fra. Der er i hvert fald ikke noget om instrumentbrættet der. Ja. Åh ja, så kan man bare lige ud om vandbytterne og noget. Det var rigtigt. Ja. Og alle knapper, det foregår hernede. Ja. Det er næsten lige rettet op. Det er jo alt. Ja, blinklysstilk og retbetjening og alt det der. Ja, med det flade instrumentbræt med trinnen i det hele. Ja, ja, det er flot. Det er Ja. Jeg må lige godt lide blinklysdelen. Det var altså det samme som på min 406, så kan jeg faktisk godt genkende nu. Men det er jo også, når det er PSA og sådan, så delte de jo alle mange stumper og sådan med de billige modeller jo. Ja. Ja, der er kun et bukkel, og det er til entertainment og alt det der, ja. Det er da sådan lidt fuck dig vej, det her, det er virkelig, det er da sådan lidt... Det er fandme ligesom hovedvej nede i Svendborg, eller omfartsvej nede i Svendborg, hvor man... Hvor der simpelthen er, der er myldretid, så det er virkelig, hvor man skal finde sin chance og sådan, du. Og hvor man bare tænker, kør fra helvede nu og sådan, der. Og så kunne jeg næsten have kørt med den transporter der. Sådan der. Det var bare sgu nu, hvis vi er hurtigt. Det lyder da i hvert fald meget mere som en luksusbil nu. Altså med den V6 og dieseleren og sådan.
end den altså røvsyge 4-cylinder, så der lød det virkelig som om man bare kørte i en C5'er eller noget. Altså, men der kan man godt allerede høre lyden, altså der er noget mere formål bag det, altså med lyden på den. Det var i et oppe i Silkeborg, ja. Det var oppe i Lysdal Simonsen, jeg var oppe at køre i et eksemplar, ja. Vi skal da ikke lade også sætte dem på bagsædet, det er jo en luksusbil, ja, så skal vi jo lave den her test med at sætte dem på bagsædet, for at se, hvordan pladsforholdene er med GoPro'en på, jo. Ja. Jo, vi får tilbagevejen, nej, tænk mig. Ja, hvor jeg bare kigger ud og sidder rundt. Ja, sådan kigger rundt, og... Ja. Ja. Ja, mærk, det er lige din bil, der. Ja, jeg synes også, den er herlig at køre i, altså allerede efter et par minutter på vejen, altså det. Jeg må mærke, at det kan de altså finde ud af med deres komfort, så tror jeg, ja. Og med den lille lapning, at vi kørte over, det blev næsten ikke mærket, altså en anden bil vil man jo mærke sådan en lapning, selv da det var en lille en jo. Ja. Og den glider bare, når jeg slap gassen og sådan, fordi den er så aerodynamisk og sådan, så glider den jo bare afsted og sådan, man kan næsten ikke mærke noget sådan sløvning af luftmodstand og sådan jo. Ja. Ja. Det er en lidt anden bil end den der Impreza, ja. Så det kan jeg da godt mærke, du var en lille smule skræmt af den Impreza, den vil rykke lidt voldsomt der. Ja. Du var i hvert fald koncentreret med at filme mig også, da du var ude og køre i den her. Ja. Men den drejede altså, det var væk fra... Åh ja, det var gimblen, du var koncentreret om, og ikke bilen og sådan, du. Ja. Jeg skal da lige se, for jeg har ikke fået aircondition, så jeg vil ikke synes, det er sådan lidt... den blæser, der er ikke kold luft og sådan, så jeg skal lige få airconden til at virke jo. Ja. Ja. En opgave at tænke over. Ja. Men bare, jeg er da ved at koge, og jeg magter ikke lige at køre med vinduerne ned. Skal vi se, om den virker, når det er sådan en direktørbil her jo. Men det virker åbenbart ikke. Nu må vi køre med vinduerne ned, ja, på fattigmandsmetoden. Nu vil jeg lige prøve accelerationen, bare lige kort.
den trækker der fint. Det er ikke nogen raket, men den trækker der fint. Jeg synes, der er bare så heller ikke det, det er så svagt eller så dårligt forhold til S-klassen. Vi kørte den der diesel, vi kørte jo. Ja. Det var, den skifter rigtig smidigt gear også jo. Det var et rigtig godt sted, når vi kørte tilbagevejen, at, vi sådan, at du så får GoPro'en på og sætte om på bagsædet der. Det var et rigtig godt sted faktisk. Ja. Og så er der jo manuel skiftprogram også. Og det var faktisk kun en 5-trin, så. Men det er også ganske fint. Så er vi i sportsprogram med affedring. Men der altså selv med sportsprogram, så glider den jo simpelthen bare over vejen jo. Ja. Det er en herlig bil, faktisk. Ellers vil de skrive i de spæde der. Så skal vi have den i normal position, og så inden vi kører, fordi vi må faktisk ikke køre i hævet position. Det er ikke lavet til det der hydropneumatik, og så det kan jeg faktisk huske, for da jeg hente en Xandia ude ved Johnny, der skulle til skrot. Der brød jeg for sjovt og så køre bare med lav hastighed, så med 2 km/t i hævet tilstand, så jeg kunne komme over nogle ting, der lå på vejen, og det var nemmere at køre op på liften, og så det var, og der kunne jeg godt mærke, at undervognen var mega høj, eller mega hård, og så det var, fordi det simpelthen, altså, der var fuld tryk på systemet, for at den kunne hæve bilen fuldt ud, så det kan jeg godt, der kan jeg godt mærke, at det er grunden til, at man ikke må køre med det ude på vejen, og så at det er altså uforsvarligt at køre med, fordi undervognen bliver så høj og så, eller så hård og sådan, så bilen både bliver sådan virkelig ubehagelig at køre i og alt muligt jo. Hvordan sidder man om bag i? Man sidder rigtig godt. Ja. Men egentlig med sæderne, vi kan godt lide det faktisk, der sidder velure. Altså det er jo virkelig ligesom i 70'erne og sådan, at ligesom faktisk mange af de japanske luksusbiler, hvor de har velureindtræk stedet eller bomuld eller sådan stedet for læderindtræk. Men hvordan rangerer den sådan forhold til S-klassen og Lexusen og sådan med sådan pladsen bag i? Ikke ret meget mere anderledes. Ja.
Det var også det, jeg faktisk var lidt imponeret over, at med C6'eren og XM'eren og sådan, det er det der med, at pladsudnyttelsen er så god og sådan, altså det er det der med, at man men ja, det der med, at man får så meget luksus til, hvad prøvedelen af prisen på næste klasse er, sådan, hvor, hvis vi regner nye pris for nye pris og sådan. Så det, og man sidder også komfortabel og sådan, at man sidder ikke hårdt i sædet. Nej. Ja. Jamen, heller ikke, så det er en rej. Ja. Men med sådan features om bag, jeg synes, er sådan, at der er sådan luftdys om bag for, til klimaanlægget, og der er sådan, altså, altså noget læselys og sådan, altså er der det fint nok med features om bag i? Ja, det synes jeg, der står auto, så er der en ja, jeg tror det er luftdys også. Eller ja, så der er noget altså luftdys til noget klimaanlæg, så man kan få luft om bag i også sådan noget igennem nogle skakter jo. Så det er meget godt jo. Ja. Tror du nok også, det er det eneste, man sådan lidt måske lidt viser i forhold til S-klasserne og sådan noget, altså som kan få spændt sådan helt vildt luksusfeatures om bag med kaptajnstol og champagnekøler og alt muligt, altså der er sådan en af, der kan man dog ikke få så mange ting, og der er dog ikke så mange features som i bagsædet selv for standard af, men det er også egentlig lige meget, især når man bare er en person, der bare kører bilen og sådan, du. Så det er mere end rigeligt også med pladsen her. Bare generelt en behagelig bil at sidde i, fordi som sagt, det er fældet humor, og der er god pengeplads, men det er der jo selvfølgelig en luksusbil. Ja. Fordi den er... Og så dog det er dog ikke altid en selvfølge, der er god plads om bag en luksusbil. Det så vi jo med Fisker Karmaen jo, som er sådan en luksushybrid. Det var en af de moderne biler, der er nok den dårligste pladsudnyttelse overhovedet, jeg har prøvet der. Det er slemt. Ja. Karmaen der, det var ligesom sådan en Cadillac fra 50'erne, eller en anden amerikaner bil fra 50'erne, med der var meget, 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 mega meget bil, man får, men mega meget, med mega lidt plads, man får. Altså, det er sådan, mest af det bil, og så altså, der står sig kun en smule af det, det er plads til mennesker og sådan. Og det er bare til, at man kører ned ad en meget stejl kalkebakke, og så er der lige en sten med det hele, og det er og hele parken, det er foran og bagenden af bilen, og så og så er det sådan en lille knold eller sten, det er det kan penge. Ja. Ja, det kan der helt klart være noget om her. Eller hvis man bor ude i en ørken, og så er det eneste, man ser i miles omkreds, det er, altså, det er lige nogle træer, men så er det heller ikke ret meget andet, og så er der så lige et hus, men ellers er der ikke noget andet. Og så resten, det er bare en tør ørken. Det kan der helt klart være. Det er lidt det, jeg sammenligner det med, eller det er i hvert fald det, jeg vil sammenligne det med, når det er en Cadillac med meget lidt kabin, men rigtig meget bil. Ja. Og med hvor det lidt, hvor bagenden og fronten, den er gigantisk, og så er det er rigtigt, ja. Ja, det er rigtigt, det er lige for, at på mange af de store amerikanerbiler, at der næsten er mere plads i bagagerum, end hvad der er i ens rødder, der sidder sådan rent sådan litermæssigt og sådan, altså det er helt vildt.
Altså det tænkte de virkelig på, de havde nogle kolo-enorme bagagerum, de havde de gamle amerikanere ville have. Men som Mercedes, de udnyttede både motorpladsen og bagagerumspladsen, og så kabinpladsen. Ja. Plads til handsker, det var en... Ja, altså ja, 600, det var altså ja. Genialt, det der med... Med de brugte hydraulik til alt komfortudstyret, til hovedhejser, sædejustering og sådan noget. Det var mega genialt, selvfølgelig, men mega dyrt til gengæld også at servicere og reparere og alt det der jo. Jo, men der var plads til alt. Ja, det var, altså det rigtige, den var, det er simpelthen en ingeniørtour de force, så det er en V100, det er sådan en 600. Men nej, det er en mega fed bil, det er også en af de, altså vildeste Mercedes, der er lavet, og så i hvert fald hvis man taler luksusbilerne og sådan noget, sedanerne og sådan, altså det er jo noget af det mest imponerende, de har lavet. Men det er jo også imponerende, hvor man får store brede væsker, og hvor man kan gå fra en A-klasse, den gamle højben A-klasse, til det mest brutale dyr. Ja, det er sgu det. Men stopper du optagelsen, så får jeg lige et himmelpakke.